Hi guys, i dag skal vi spille noget New Super Mario Bros. DS, som er mit yndlingsspil af alle DS-spil. Og jeg spiller det her på en emulator. Så yes. Det er faktisk en emulator, som er helt gratis. Koster intet at bruge. Så er der selvfølgelig også noget opscaling på og sådan noget, men den er fin, den her emulator. Især for DS-spil. Man kan også bruge den til noget Game Boy Advance-spil, men det har jeg ikke lært endnu. Virkelig nice. En anden dag så overvejer jeg faktisk at spille Mario Kart DS på livestream. Men det kan vi bare lige se til. Altså jeg overvejer faktisk at købe den der nye Switch 2'er, men den er ekstremt dyr. Altså 4.000 et eller andet, så Mario Kart World Only, det er crazy dyrt. Med det hele så bliver det nok 6.000 i alt. Shit. Så skal man også have ekstra controller og holy shit. Rimelig crazy. Oh shit. Like to die. Woo! This live stream is like going to take like, oh my god, jeg skal ikke tale engelsk, like, den her livestream kommer til at tage cirka en time. Ja, det er jo fint nok. Ej, der døde jeg. Shit. Og til at spille med den her emulator, så bruger jeg en Nintendo Switch controller. Faktisk en Zelda med ledning i. Jeg skal faktisk snart konfirmeres, så jeg overvejer faktisk, hvis jeg får en Super Console X, der er lavet med King Hank, så overvejer jeg faktisk at anmelde den her på YouTube-kanalen. Det vil være mega fedt at anmelde den til jer alle sammen. Det er en af de der Super Console X, som bliver sådan en NES-konsol, men det er ret fedt. Så gennemfører vi lige den der bane. Nice. Jeg tror vi går ind i det der itemhus. Det vil være meget nice. Der er en eller anden Toad-ting, en gammel mand Toad, som har fået skæg af en eller anden grund. Meget weird, men det er sikkert helt normalt. Ja. Kan jeg vide, om der kommer sådan en 2D Mario-spil til Switch 2? Det gør det sikkert. Det var bare en lille tanke, jeg havde.
Det må den næsten 100 gøre. Ja, vi skal trykke på den her knap herovre i siden. Efter den her bane skal vi så ikke spille noget Mario Kart DS. Lad os gøre det. Så kan jeg bare lige se, hvordan jeg downloader det romsene til min computer, og så spiller vi lidt Mario Kart DS. Ja, det bliver være sjovt. Vi lige skynde os, se om vi kan nå det. Det kan vi sikkert ikke. Please! Lad os nå det! Sådan. Så har vi lige den her. Whoop! Ej, pis! Whoop! Ej! Den fik vi så aldrig. Sådan der. Perfekt. Boom! Ej, pis. Please. Yes! Vi fik den. Det var mega nice. Der døde vi lige. Skal vi spille noget Mario Kart DS nu? Det gør vi. Lad os lukke det her. Skal vi på nettet. Sådan. Den blokerede lige det der. Lad os lige prøve igen. Sådan. Der. Nu burde det virke. I hvert fald. Yes, det virkede. Fantastisk. Det virkede. Lukker vi lige emulatoren op igen. Sådan der. Så burde det virke. Det er bare en mega fedt spil. Jeg er sikker på at downloade den japanske version, men det er sikkert fint. Vi overlever nok. Hvis jeg kan læse, hvad man skal. Det er nemt her. Så lad os bare tage Mario. En klassiker. Den her bane. Woo! FPS'en er måske ret lav på det her spil, men det må jeg leve med. Jeg vil spille lidt. Ses.